Ja, velkommen tilbage til studiet. Jeg står her sammen med Mathias Lyngdorf, jeg er Victor Røn, og vi er i gang med et Bayern Champions League kamp mellem Flensborg Handewitt og KIF Kolding. Lige nu er KIF Kolding lidt bagud, og det er meget skidt. Hvad har du at sige om kampen? Man kan se, at Flensborg har hele spillet. Kolding er meget, meget presset. De har intet offensivt. De står bare dernede. Og Flensborg, altså, der er ingen fingre at sætte på deres spil. Nej, og det er selvfølgelig super ærgerligt, at vi ved, at det er en kamp, som betyder rigtig meget for Danmark. Det vil betyde rigtig meget for Danmark og også for deres økonomi at gå videre i kampen. Ja, ja, det gælder jo underretten mellem Danmark og Tyskland. Ja, så er vi tilbage til anden halvleg. Vi må håbe, at KF Kolding gør det bedre denne gang, for Flensborg har haft overtaget hele første halvleg. Her ser vi altså, at Flensborg er foran med 5 mål. En meget solid føring, og det skyldes altså den her enorme nervøsitet, Kolding kommer ud med fra pausen. Ja, her ser vi så Flensborg-spillerne i vild jubel efter deres sejr over Danmark. Og det er selvfølgelig et stor ærgelse for hele håndbold Danmark og alle håndboldentusiaster i Danmark. Men vi må bare konkludere, at Flensborg var bare bedre. Ja, velkommen tilbage til studiet efter en hæsblæsende kamp mellem Flensborg Handewitt og KIF Kolding. Vi må desværre erkende, at KIF Kolding blev det tabende hold, hvilket vil sige, at det var nærmest også var Danmark, som tabte til Tyskland. Hvad mener du, det har konsekvenser for Danmark? Det har absolut rigtig store konsekvenser for hele håndbold Danmark. Alt hvad der er med sport gør i Danmark, altså det er kæmpe nederlag til Tyskland. Ja, altså man kan jo sige, at det er jo ikke bare en impact på os som danskere. Det er jo også altså, ligesom vores håndboldforbund. Vi mister jo masser af penge og masser af ressourcer til fremtidig udvikling af håndboldforbundet. Og mener du, at det kommer til at tage store skader, det her nederlag? 100%. Det er ikke kun danskerne og håneretten. Det er absolut også det danske håndboldforbund, som mister penge og mister måske muligvis nogle fans. Og det er rigtig surt, det her nederlag. Og vigtige spillere, som ryger til udlandet. Lige præcis. Det Danmark, eller hvad er det, undskyld. Håndbold i Danmark, det mister lige nogle gode spillere. Så det vi kan konkludere er vel bare, hvis vi havde vundet slaget i 1864, så havde Danmark vundet Champions League. Lige præcis.